Og der er sådan, ja, så ja, så er det sådan lidt, hvad for nu vi kan anbefale, eller hvad for nu vi kan fortælle dig er gode, fordi nu har vi begge to jo smagt en del, og så er nogen, du har smagt, som jeg ikke har smagt, og så omvendt. De røde er de bedste. Sølv er fint nok, men de sølv, der er nu, ikke? I hvert fald, når man køber, kan vi finde i Odense, de har lime i sig. Altså, lime? Altså, vi går op af. Okay. De har lime i os, og det er ikke særlig god lime. Jeg synes det altid, at det der Tom Yum reje noget, det smager af lidt... Jeg synes det altid, det har sådan lidt citron over, så det, sådan, det synes jeg altid, det har. Jamen, det er det nye af dem. Det nye af dem har direkte, står direkte på pakken, at der er lime i. Åh. Oh. Og det er sådan, at man kan godt smage det, at der er forskel, og de har ændret det. Åh, oh, fordi jeg synes det altid, at jeg har altid kunnet smage sådan en lille eftersmag af lime, eller sådan, hvis det direkte står det der i, sådan... Jeg har ikke rigtig smagt det. Og folkens, hej, hvor mange af jer spiser sådan stærk mad og sådan noget, altså, så godt kan lide det, og hvor mange af jer har sådan oplevet, at det sådan i starten, hvis I spiser noget stærk mad, så vil I være dø, og jeres tunge, den bolde nærmest bankede, sådan I kunne mærke, jeg har en hjertebanken i tunge og alt muligt. Sådan havde jeg det i starten, jeg har faktisk prøvet haft, du ved godt, den lyserøde jo, ikke? Ja, den lyserøde, ja, i starten, første gang jeg sådan rigtig spiste det. Der spiste jeg lidt af nysserød, og jeg havde så fucking ondt i munden. Jeg sad med et glas vand, og jeg sad bare virkelig bare drak, fordi det gjorde så fucking ondt i munden. Åh, svæsk. Den lyserød og den gule. Det var sådan noget, jeg smagte for første gang, da jeg var 7-6 år. Jamen, jeg tror, jeg var sådan 10 eller sådan noget. Jeg kunne dog nok spise det. Min tunge var bare totalt bollet, og jeg fik det sådan... Jeg havde bare sådan... Åh, jeg... De smagte godt, men det var så stærkt. Åh, jeg synes, de smagte mere. Og det sjove er, ikke, hvordan det så ændrer sig, fordi nu det er det sådan lidt. Nu er det bare nom. Jeg kan næsten spise stærkere, som Rita kan. Det går næsten ind at blive slim. Jeg er inderen. Ja, fordi på et tidspunkt, der var derovre, så havde hendes mor, sådan, de havde bare købt nogle chilier, og så de bare tænkt, det er ikke stærkt det mere, og så de proppet dem i. Og så fandt man ud... Jeg fik et chok. Mm-hmm. Er det ikke kældigt? Du teleporterede mig, og sådan, jeg var sådan i gang med at grave mig op og sådan noget. Jeg følte sådan, jeg var inde i den samme rytme igen og igen og igen. Og så teleporterede du mig, og så ser jeg bare det der glade ansigt. Fuck, jeg fik et chok! Jeg fik et mega chok, Sviske! Det var slemt! Man kan også se, at du bare havde smadret kylling over det hele. Hey, vi kan faktisk godt få rå kylling. Det er jo noget, de gerne vil have, de der mennesker. Nå ja, kan tage dem. Og fjern har vi gider ved at have dem. Sådan at vi har jo uendelige pile. Det er ikke så vigtigt. Vi har jo infinity-bue, og det sådan lidt. Ja, nemlig. Og jeg har bare taget nu med ham. Hey, svenske ægget skal vi have med. Jeg har taget det. Æg. Oh, fuck. Jeg kommer til at smide de der jernbarne. Svisket. Så den skal vi ikke smide væk. Hvilken vej skal vi egentlig gå? Det er et meget, meget, meget godt spørgsmål. Men lige for at fortælle færdig. Så var der så det der med, at så de havde lavet det, og så havde de så bare prøvet de her to chilier i, og så var det bare sådan, at det er jo ikke stærkt. Det var ikke stærkt, det chilier, de havde købt. Og så var det bare sindssygt stærkt, og det sjove var, jeg var den eneste, som der tog rigtig meget på af det der sovs. På risen. Alle de andre, som ridte til dem, de tog bare sådan en lille smule. Jeg tog sådan en kæmpe klat, og var sådan, åh, hvor lækkert! det er så fucked! Jeg elsker bare det der, når det er stærkt. Det er så nice. Jeg kan også godt lide, når det er stærkt, med ting, men der er sådan, jeg vil også gerne have, at det heller ikke er super stærkt, fordi man vil også gerne nyde mad, mens det er noget stærkt. Jeg vil ikke have det alt for stærkt. Sviske, nu når vi lige siger det. Prøv lige, hvad er der herovre? Er det her clay? Clay World. Er det her clay? Clay, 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 clay. Nej, det er sten. Det er et sjovt sted. Ja, sådan, der er sten op på ingenting. Det man kalder klippegrund. Hvis det er det klippersviske, så er vi på Bornholm. Er der så mange frisører her? Oh, yeah. Ja. Men, og det var også trist i dag, sådan at så var jeg så at købe nogle af de der nudeldem, så der. Og så, normalt så er der kiwi har dem og sådan noget. Så prøver jeg at kigge begge steder, som jeg ved, der sælger dem billigt her i Assens. Der er en der.
Det sådan lidt, jeg prøvede at kigge begge steder, jeg vidste, der solgte dem billigt i Assens. Og så havde de bare intet næsten. Bortset fra sådan nogle nye nogen. Og så prøvede jeg dem. Og de var bare fucking klamme, mand. Det er sådan, selve nudlerne, de var ligesom om, man sad og tykket i smør. Og jeg har prøvet at tykke i smør før. Det var mere for sjov, så bare roligt. Det er ikke noget, jeg spiser. Det var sådan en dejlig ret, du har lavet. Ja, ikke? Det er sådan en dejlig lækker, der om. Ah! Jeg kan lide den døde. Jeg har 5 indre eyes. Indre eyes. Voldtægt. Men ja. Ej. Fucking douchebag, men. Der er sådan zombierne nu. Hvad vil vi faktisk burde gøre, ikke? Vi burde faktisk have en enchanting table med os, så vi kan, når vi har level 30, enchant noget. Fordi nu går jeg med level 37, og jeg kunne have haft level 30 igen næsten i stedet for. For det har taget så lang tid at få til level 37, men jeg kunne have haft level 20 eller sådan noget i stedet for. men hvad for nogen kan vi anbefale nu, Lars? Er det byen? Jeg kan ikke se fra afstand. Jeg tror, det er byen, hvis vi mindre, det er en ny by. Og jeg tror, det er den samme by, fordi at, jeg kan huske, det også var her i... Nej, jeg kan ikke helt se, men jeg troede bare... lige. Sådan et like, what? Kan du se mere nu? Så skal du komme forbi, Tommy Creeper! Hvor fint mange. Slysk! Fuck. Jamen, jeg vil dræbe den her creeperen, fordi jeg vil gerne have deres gunpowder. Men jeg kan... Jamen, du var jo allerede gået væk fra den. Jeg kan helt klart anbefale de røde. Og de gule er også nice. Noget af det, der er lækkert, ikke? Jeg ved godt, at selvfølgelig det er der mange, der altid siger sådan noget, men jeg vil få kraft af det. Hvis du æder dem, uden at have at kogt dem. Det gør man nogle gange. Det smager også godt. Så kan man helt klart blande de gule og de røde sammen. Det smagte sindssygt godt. Jeg kan aldrig forstå det der med, hvordan får man kraft af at spise tørre nød, eller? Ja, jeg forstår det heller ikke helt. Det var et eller andet med, at du får, og så river du din... Så går det op i, at det tager dit vand ud af kroppen, eller sådan noget, det ved ikke. Lol. Jeg tror mest, det var en skrøne. Der var aldrig noget... Jeg tror aldrig, det blev bevist, at det faktisk kunne få kraft af at gøre det. Lol. Hvad nu det hedder? Ja, jeg synes, det der... Da jeg altid så børn på min alder... Altså da jeg var yngre, da jeg så folk spise nudler sådan direkte fra posen, sådan tørre. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg havde sådan lidt den der... Hvorfor har jeg aldrig lært at koge nudlerne i vand? Jeg har altid haft den der, men jeg synes bare, det er så forfærdeligt at se folk spise nogle tørre pakker sådan. Jeg ved ikke hvorfor, jeg har bare aldrig kunne lide det. Altså jeg synes bare, det er nede mod at spise yum yum på. Jeg synes bare... ødelægger det sådan lidt. Jeg synes ikke, man skal spise yum-yum, når de er tørre. Man skal koge dem i vand. Sådan har jeg altid haft det. Sådan, jeg har aldrig sådan rigtig spist nudler på den der måde, med mindre folk gav mig det sådan på bordet i skolen og sådan noget. Så var sådan lidt, ja okay. Seriøst, har du ikke? Jeg har gjort det en enkelt gang, men det er sådan lidt... Det er bare ikke det samme. Man vil hellere have det, når vandet det koger. Fordi det er sådan, jeg vil hellere have sådan noget lidt mere blødt nu, i stedet for sådan knasende med krydderi. Det synes jeg bare, det bliver bare alt for saltet. Men når det kommer til min favorit, det er lidt svært, fordi jeg har jo prøvet en del. Men jeg kan i hvert fald sige mig, hvad for nogle nudler, der er gode. Mm-hmm. Der er den grønne, den der vegetar-tingeling, den er faktisk ret god. Den smager bouillon. Den har jeg faktisk ikke smagt. Den smager faktisk godt. Der er også kommet sådan en ny en med wasabi. Den er faktisk også okay. Den nævnte du for fra mig. den hørte jeg snakke om. Er den meget stærk så egentlig? Den er faktisk ikke stærk. Trist. Men den smager godt. Ja. Jeg har kun 6 rå kyllinger. Han vil have 15. Skal vi dræbe ham? Okay. Men det er sådan lidt... Yeah. Hvad var nu jeg sagde? Jeg kan godt lide, hvordan du bare afslutter med, her var den egentlig, jeg snakkede om. Synes, hvad for nu snakker jeg om? Wasabi. Åh, ja, wasabi. Så jeg følger med, ikke? Mm-hmm. Mere end mig selv. Darp. Men det er sådan, ja, det var wasabi. Den er ikke stærk, men man kan godt smage, at det smager wasabi. Så den smager okay, men jeg vil sige, at den grønne smager bedre end wasabi. Og så gul, den er også god.
gul, det var en af mine favoritter, da jeg var lille. Det var bare en. Det var også en af mine favoritter. Ja, nemlig, det jeg var bare faktisk, det var bedste. Den. Jeg tror faktisk, det var min favorit, den gul. Men mig, da jeg var lille, der skiftede jeg altid mellem favorit mellem gul og lyserød. Jeg synes, gul og lyserød, det var bare... Jeg synes bare, det var de bedste. Jeg tror ikke, de har ændret de lyserøde sådan. Ja, det har de. Jamen, fordi jeg kan godt huske, at i da jeg var lille, der var der faktisk sådan nogle andeklumper, sådan kød. Jeg tror ikke, jeg mener, der var sådan, jo, der var sådan nogle kødklumper, det er der ikke mere. Det kan være, at hun fik AIDS af det, okay? Ej, what the fuck, der har jeg aldrig nogensinde oplevet, at der var andeklumper i. Det mener jeg, hvis det var, ellers var det ikke kylling. Jeg vil sige, jeg vil ikke have lyst til at spise sådan noget i sådan en nudelpakke, som der var lavet af kød, fordi det er sådan lidt, er det ikke blevet dårligt. Også det der med, når de der nudelpakker, så ligger der en eller anden lille mini-stykke af gurk eller et eller andet i, sådan like. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bare med det samme tænker, ad. Vi har oplevet noget værre. Hvad har du oplevet? Vi har engang oplevet, at vi havde sådan nogle, fordi vi har jo sådan mange forskellige madting fra andre lande og sådan noget. Men sådan, så havde vi så en købt noget i en balje, eller ikke en balje, men sådan en... pose, eller sådan, så havde vi så tilberedt maden, hvor vi så havde puttet noget af de der ting på posen i, og sådan noget. Så mens vi skulle spise aftensmad, så var der åbenbart et søm på tallerkenen. Sådan, what? Var det ikke noget med det, har du før fortalt mig om? Ja, nemlig. Var det ikke din del af det, der var sømt? Det tror jeg, det var. Det mener jeg, at du fortalte om på et tidspunkt, faktisk. For det var sådan lidt, hvorfor fuck er der et søm i min aftensmad? Ved du hvad? Det var fordi, at der var en, der prøvede at myrde den. Det var der. Søske? Ja? Er der en, der prøvede at myrde mig? Mhm. Du ved godt, hvem det er, ikke? Hvem er det? Spørg. Okay. Ej, det er mig. Det var mig, der prøvede at myrde dig. Jeg skulle lige se, om du var vågen, fordi du elsker mad. Oh. Nej, aldrig. Ej, det er egentlig virkelig scary, så et så memes mad, det værste er egentlig ikke, så tænker man, at sådan et, så det er godt, at maden egentlig er blevet kogt og sådan noget, fordi det må da egentlig være ret dårligt, hvis der ligger en rusten søm i ens mad. Ja, nemlig, det var sådan, what the fuck? What the fuck? What the fuck? Men ja, så gul, lyserød og grøn yum-yum har jeg nævnt indtil videre, som er god. Orange, den er faktisk også okay. Åh, ja, den med kaj. Mhm, kaj smag, den er faktisk også ret god. Den kan jeg også godt lide. Sådan, den smager godt, men det er sådan, man kan også godt hurtigt blive træt af den. Sådan, man skal kun have én pose af den. Ja, den er ikke nær så god som de andre. Den er ikke addicting på samme måde. Nej, nemlig, den gør ikke en sådan addicting, men den smager godt. Den smager af godt, sviske. Den smager godt! Og så... Har du med den lilla af, den hedder Taisuki? Jeg er glad for aldrig at smage den, fordi ifølge dig, så lyder den ret ulækker. Jamen, der er sukker i den. Det lyder klamt. Så nudler skal ikke være søde, nudler skal være spicy. Ja, nemlig, de skal være spicy. Det er lidt klamt, der gør den sødt. Det er det, jeg spiser nudler for, fordi jeg godt kan lide det spicy. Ja, nemlig. Og så er det sådan lidt af, så er det sådan lidt nice. Så er det sådan lidt ad. Og sølv og rød, de er selvfølgelig også gode, dem jeg har været addiktet af før. Og så, så kan man, nu kan man også godt nævne, hvad for nogen, der virkelig er dårlige. Nu har vi nævnt, at lilla, den er dårlig. Åh, oh, hvad er der så pisse dårlig? Blå. Blå, den er forfærdelig. Er det ikke noget seafood? Ja, den er ekstremt dårlig. Plus, at den lugter helvede ulækkert. Altså seafood, det smager, altså generelt så smager det godt og sådan noget, men det skal bare ikke være yum yum, for så smager det bare forfærdeligt, og det lugter grimt. Altså virkelig, det var så klamt, og det var sådan, jeg havde virkelig bare den der kvalmefølelse i munden der. Det der ikke. Mm. Det lyder ligesom dem der, jeg havde købt der, hvor vi var over i, i Gentofte. Ja, dem der, hvor vi havde været over i Gentofte, ikke? Jeg ved ikke, om I... For jeg har da ikke set min normale channel. Jeg ved faktisk ikke, hvor mange her... Okay, kan I skrive det i kommentarerne? Hvor mange af jer derude, som ser den her video, hvor mange af jer kender ikke noget til Robin Kaja? Eller min normale channel, altså Robin Kaja?
Det undrer jeg mig lidt over sådan lidt, hvor mange er det egentlig, som der ser det her, som ikke kender Robin Kaya. Det kunne sagtens være, altså der er nogen af jer, der kender den. Det er ret underligt. Fordi jeg snakker nu, jeg synes altid, at jeg kommer til at snakke sådan, som om, at faktisk alle kender dig til min normale channel, men det tror jeg faktisk ikke alle gør. Og hvis I ikke gør det, så er I nu. Ej. Så er det så skal I dø. Ej, så er det bare velkommen til jer. Ja. Det er faktisk ret fedt, hvis der er folk, der faktisk ser det. Ja, det er faktisk egentlig ret fedt, hvis der er folk, der ser de her videoer, uden at kende noget som helst til Robin Kaya. For så betyder det faktisk, så betyder det jo faktisk, at der er folk, der faktisk er begyndt at se vores video udelukkende på grund af videoerne. Det kunne være nice. Nemlig. Det synes jeg også, det kunne være ret fedt, at der, hvis folk ser videoerne uden sådan, at de kender dig, altså sådan din originale kanal. Det kunne være ret fedt. Mm, for det gør jo sådan meget det der med, at... at folk sådan faktisk ser de her episoder sådan uden sådan rigtig at kende dig på den måde. Det kunne være ret fedt. Og jeg bytter lige alt mit korn. Jeg håber vi får noget godt. Jeg har jeg mangler én korn. Og jeg har 8. Der er ellers overalt. Nu vil jeg ikke have korn længere. Oh. Men jeg har 8 af de der 8 af de der emeralds nu. Har du ikke drukket din bøne? Ja, den er stadigvæk halvfuld. Men, ej, okay. Jeg vil sige, når jeg logger, så hælder jeg kul ud. Det er forfærdeligt. Jeg er glad for, at den kun kostede 10. Det er lidt trist at så sige det, men det er sådan lidt... Den er så dårlig, helt ærligt. Men ja. Jeg fik aldrig fortalt det færdigt med Gentofte. Det var fordi, at du lavede lige det med klamme nudler. Fordi jeg købte sådan nogle fra Netto af, sådan de der... I kender jo de der kopnudler, ikke altså? Kopnudler er nomme. Ja, men det er forskelligt, ikke? Der var den fra Netto af, de kostede 5 kroner, ikke? Sådan, ikke? Okay, altså prisen der er lidt ligeglad med, hvis det koster 5 kroner, ikke? Altså, hvem fanden har ikke råd til at betale 5 kroner for? Ja. Men det var bare sådan. Jeg havde købt 2. Jeg spiste den ene, så senere spiste jeg den anden. Og da jeg begyndte at spise den anden, så begyndte jeg bare at blive mere og mere og mere sådan træt af dem. Sådan, jeg begyndte bare sådan få kvalme og begyndte at få det dårligt. Og så endte jeg faktisk med at smide det hele ud. Resten. For det var bare sådan, jeg havde bare den der med, hvorfor spiser jeg det her? Det smager helvedes til. Og så havde det ikke så godt, og så endte jeg med, at det havde også brækket mig næste dag på grund af dem. Det var ikke godt rart. De kan ikke anbefales dem for Netto, de smager helvedes til. Og ja, enten så var det en rigtig dårlig en, jeg havde fået fat i, eller så er de bare generelt bare fucking ulækre. Det lyder virkelig nederen. Ja, det var ikke lækkert. Det er sådan, hvis deres kopnudler, de smager godt de fleste steder, men man skal virkelig også tænke over, hvor man køber dem. Jeg tror også, der er en ting med kopnudler. Jeg tror meget, det er sådan lidt, at de fokuserer meget på, ikke? Altså sådan lidt, om vi har meget plads, så kan vi jo lægge en masse grøntsager i, så ser det sunde ud. Jeg kan bare ikke lide det der, når de gør det. Jeg vil meget hellere have bare en pose, hvor der bare ligger en mulig kunstig krydderier i jagt i nærmest. Så er det bare fint nok. Det giver meget det lyver ikke. Ja, sådan, det lyver ikke om, hvad det er. Mm. Jeg synes altid, der, når der ligger en eller anden klam tørret, hvad det hedder, gulerød i sådan, sådan lidt. Sådan, jeg vil meget hellere så bare sådan skrælle en masse grøntsager, proppe det i en gryde, og så lidt bouillonterning eller andet, og så har du en lidt tørbakke i stedet for. Det kunne da meget lækre, hvis du gerne vil have sådan noget, men køb bare ikke nudler, fordi det skal være sundt. Skal vi til at gå tilbage? Ja, det tænkte jeg også. Hvad vej? Det er ikke så langt væk fra huset, kan jo. Kan vide, hvor meget vinkel jeg sidder og snakker om fucking nudler nu? Ja, det tænker jeg også lidt. Jeg tror virkelig, vi har snakket meget om det den her omgang. Det er Minecraft Expedition Null Edition. Og det er faktisk også vores 70. episode. 70 episode? Ja, ikke? Det er fucking sindssygt. Hvad tænker vi, at vi kommer op til episode 100? Kan vi vide, hvad man skal lave der? Fuck, hold op. Hold op, jeg sidder allerede og skal finde ud af, hvad fanden jeg skal lave i episode. Hvad er det? 1000. Ja, i min video nummer 1000, jeg har ingen anelse. Men, jeg havde faktisk lidt overvejet, ikke? Jeg havde faktisk overvejet lidt at lave en video før, hvor jeg spørger, om folk vil lave en video, så hvor de siger for eksempel like med Robin Kaya eller et eller andet. Sådan få folk til at lave en video, hvor de siger Robin Kaya, og så bagefter så få bare alle mulige til at sende det, og så lave et kæmpe clipshow med det.
Og så altså alle får deres YouTube channels navn til at stå ned i bunden. Og så er der sådan Robin Kaja, så skifter man til næste Robin Kaja, næste Robin Kaja, næste Robin Kaja. Så det kunne være fedt. Det er sådan en intro, så se hvor mange man får. Ja, det kunne faktisk være ret fedt, hvis man lavede video nummer 1000 sådan dedikeret til folk, der faktisk ser den. Ja, netop ikke! Så der er alle dem, der faktisk ser den, at de kan få lov til at sende ind, hvor de siger Robin Kaja, og så kommer det ind, og så står der deres YouTube-navn nede i bunden. Er det sådan, man kan sige det på forskellige måder? Nogen kan sige det som sådan derps, nogen kan sige det på sådan mega happy måde, og nogen kan have mega XD-face. Sådan. Ja, netop! Selv, det kunne faktisk være en ret fed idé. Det tænker jeg nemlig på, for det er sådan, at det er sådan lidt mere... Måske lidt mere original i forhold til alt andet. Mere, der er helt mange, der gerne vil have mig til at spise et kilo partypølser eller sådan noget. Sådan et. Ja, altså det er set så mange gange før. Ikke? Jeg ved ikke, det her det er nok også set før, det er med at lave det andet. Men... Så din idé, den er sådan lidt mere dedikeret til andre folk. Det der med at sidde og æde et eller andet, det er sådan lidt... Også det der med... Sådan lidt gør alle efterhånden nu. Ja, netop. Og så er også det der med, jeg kunne også lave en roomtour. Men det er sådan lidt... En roomtour vil jeg alligevel have lavet på et eller andet tidspunkt, altså... Sådan et, det er jo ikke noget specielt, det her det er måske lidt mere sådan like, hey, tak til alle sammen, og så sådan et, så får alle lov til ligesom at være med. Ja, nemlig. Synes du, vi skulle lave sådan? Jeg synes, det kunne være mega fedt, hvis du lavede det. Jeg kan godt lide, at du har hele tiden spurgt mig, hvad du skal lave til video nummer 1000, og så kom du selv på ideen. Nej, men jeg havde tænkt på ideen, og jeg havde faktisk tænkt at spørge dig, inden vi begyndte at optage, men så glemte jeg alt om det, så nævnte jeg bare nu. Så sådan et, hvis jeg gør det, så laver jeg en video på min channel, hvor jeg spørger folk om at gøre det, og så er det sådan et, så... Det kunne faktisk være sjovt at se, hvor mange der så vil svare op om. Det kunne virkelig være besværligt, hvis der var helt vildt mange, der så var med. Og jeg skulle sidde og redigere en helt kæmpe lang video med alle de der navne, for jeg skal jo selv sidde og skrive navne på alt det der. Prøv til, hvis jeg selv var med. Kunne du finde på det? Nej. Ej, det regnede nok med. Ej. Men det er sådan lidt også det der med, når vi kommer til at sådan sammen i efterårsferien, der kommer vi jo faktisk måske til at lave andre videoer end Minecraft-ekspeditionen. Ja, vi kommer, ja det gør vi nok. Vi kommer nok til at her på Robin Samse få nogle andre videoer end faktisk Minecraft-ekspeditionen, som Sammy siger. Måske så kommer der til at være noget med Crash og sådan noget, fordi jeg tager min PlayStation 2 med. Jeg har en Slim jo, så den tager jeg med. Det er sådan, vi har både PlayStation 2, PlayStation 1 og Wii, så det er sådan lidt... Altså, og jeg har et og jeg har sådan en til at optage med, så vi kan optage direkte fra Wii og PlayStation. Jeg skal på under i CTR. Jeg gider ikke spille CTR mod. Du snyder helt fucking vildt. Det er helt utroligt, ikke? Så jeg kan bare stå der og være så tæt på at vinde. Jeg vinder de to første runder helt 100% og kommer på førstepladsen. Den fjerde runde, okay, jeg kommer på fjerdepladsen. Og som Ritum kommer på andenpladsen eller sådan noget. Den tredje runde kommer som Ritum på førstepladsen, og jeg kommer på sidste. Bum, jeg tabte som Ritum vinder. What? Så hun vandt engang to, jeg vandt to. Så, jeg er klog. Hvorfor? Det er virkelig bare unfair, og det er bare så det er hele tiden sådan, at jeg kører på det første plads, og lige pludselig, så står jeg på sidste sådan, hvad skete der det der? Så du ikke spændende mig mere. Du er Asian. Oh. Det er virkelig det der med, alt hvad du kan gøre, kan en asiat gøre bedre. Jeg er glad for, at du ikke programmerer. Yay. For ellers så vil jeg fattig røve nu. Fordi så kunne jeg ikke tjene nogen penge på programmering, for så havde du allerede lavet alt, hvad jeg havde lavet. Så skub, hvor du er. Åh, der er du. Fucking Asians. Okay. Asian. Power. Au. Det der var så win. Jeg skulle tage så hoppe, og så slå dig. Jeg kunne bare se det. Jeg tænkte lige sådan lidt, skød jeg lige en pil på dig? Og så jeg sådan, du gjorde, men så siger sådan, åh, du har et svær i hånden, sådan. Ja, det tænkte jeg også. Og du har et bagved dig, der skød mig. Det var også det, jeg tænkte sådan, what the fuck? Hvordan fanden skød jeg dig? Sådan, jamen... Jeg gik faktisk lidt tid før mig, før jeg lige opdagede det sådan lidt. Lige sådan kiggede bag mig sådan, åh, der står et skelet. Awesome! Jeg var sådan, oh my god, jeg falder mig, oh. Det der ikke, det er næsten så random, som det skelet, der gik ind i vores hus og døde. God, det var sådan, what the fuck laver den? Så går den bare ind i vores hus og dør og sådan, what? Det var så godt lavet. Det er fordi et skelet, det er fordi den brændte jo, så den prøver at søge ly. Så den ikke døde. Men det var sådan lidt, what the fuck, den døde præcis, så den døren lukkede. Det er så fucked. Ej. Men ja, vi kommer så nok til at optage nogle forskellige random ting. Det håber jeg vil blive glad af til. Mm,
Sådan at det ikke primært kunne gå efter Minecraft. Sådan. Altså, der er også flere, der har spurgt mig, om det er det eneste, jeg spiller. Sådan, nope, det er det ikke. Nej, men hun kan... Det, hvis hun havde en bedre bærbar... Så havde jeg spillet mange spil. Så tror jeg, vi havde spillet mange andre spil sammen. Vi havde måske så tror jeg faktisk også, jeg ville gå hen og spille skydespil, så... Det kunne være helt vildt fedt. Så skulle vi spille... hvad var det nu for et spil, jeg før ville spille med, der var sådan et skydespil? Jeg kan ikke huske det. Der var et spil... Hæ? COD! Call of Duty? Hey. Det var ikke det, vi havde i tankerne. Men der var et andet spil, jeg helt vildt gerne havde spillet med dig, som også var et skydespil. Jeg kan ikke huske det. Jeg mener, du kan nævne et eller andet. Det var også Portal 2, det kunne også være sjovt at spille sammen. Jeg har aldrig spillet på co-op-moden. Oh. Jeg har aldrig spillet co-op i det, så det kunne ikke være sjovt. Prøv. Men ja, det ville være lidt bedre, hvis jeg havde det, men... Alle sammen, du er en bærbar som Rita. Yay! Så kunne vi også have optaget sådan, at man kunne se både et kamera for mig og for som Rita. Sådan, det kunne være epic. Men desværre, så er det sådan lidt som Rita, hvis hun kan dog nok køre Minecraft uden at optage. Ja, nemlig. Så er det sådan, at hvis hun skulle optage, så var vi først på røven. Fordi allerede når en speedtegner, det lagger også helt. Jeg bliver nødt til at sætte de der frames dimmelem lidt mindre ned, på grund af, at jeg skal sådan ikke lagger, når jeg tegner, for eksempel. Ja, det er lidt træls. Det er lidt nederen. Så ja, det er lidt træls. Hvor er du? Der! Så ikke, hvis man faktisk kan, for andre, ikke, der vil man faktisk ikke se, da jeg faktisk lige stoppede videoen. Godnat! Jeg stoppede vel, jeg ville tjekke efter, at den havde optaget det hele ordentligt. Og jeg laver en ender chest! Du skal sove med mig. Okay. Godnat! Frægt, I ser ikke, hvad vi laver. Nu bliver skærmen sort. Oh yeah. Så er det der, hvor du skal lave sådan en sort skærm, hvor du står sådan sur. Yes, det er den sort skærm. Det er jo sådan en sur svæsk. Så skal, er du klar til at lave vores ender chest? Fuck dig, det virker. Gør det? Ja. Ej, ja det. Det her er virkelig epic wins. Epic wins. Prøv at se nu, hvor mange diamanter der er i vores main keyst. 10 sekunder, jeg tager lige mine ting frem, så ja, jeg tømmer den også helt. Men ja, folkens, det kunne være fedt, hvis vi kunne spille alle de der nice spil sammen, men lige nu, der er det ikke rigtig muligt, fordi vi jo, ja, det er lækker. Fordi jeg har en lortebærbar. Men det går, sådan, det går altså, ikke. Det er stadig sjovt, at folk ikke spurgte mig, om jeg spiller andet end Minecraft, og sådan, det er sådan, jeg spiller jo faktisk andet end Minecraft, jeg kan godt lide sådan nogle overskudsspil. Jo, det er lidt ærgerligt, at vi spillede Jazz Jack Rabbit dengang hele spillet igennem, fordi det kunne også være sjovt at spille multiplayer sammen. Det kunne være sjovt. Det har vi spillet en del af. Det kan vi faktisk godt prøve på et tidspunkt. Ja, der har jeg før tænkt på, men jeg tænkte bare, vil det være kedeligt, siden vi har gennemført det allerede en gang før sammen? Jeg vil sige, det er lang tid siden vi sidst gennemførte det. Det er lang tid siden, vi har spillet. Det er lang tid siden, så sådan, man har sikkert glemt en del af, hvad der er. Så jeg tror, det bliver ret sjovt at spille, faktisk. Jeg vil ikke have noget imod det. Jeg vil heller ikke have noget imod det. Jeg har flere gange tænkt på, det kunne da egentlig være sjovt at spille sammen igen. Sådan. Det er jo lang tid siden. Skal vi prøve det? Oh my god, vi har mange diamanter, sviske. Ja, ikke? Mm-hmm. Men det kunne da være sjovt, hvis vi prøvede at spille Jurassic Rabbit sammen igen. Jeg vil gerne være med til det. Jeg synes, det er sjovt. Jeg kan godt lide sådan nogle overskudsspil. Det er sådan, det er sådan, jeg kan godt lide de der Crash, Spyro, Rayman. Generelt er overskudsspil bare gode. De er gode, altså. Især dem, man spillede, når man var lille, fordi der er lidt nostalgi over det. Det kan nemt. Det kan både være en god og en dårlig ting. Det der med, at man ligesom genkender det fra ens barndom, sådan. Men der er alligevel en del ting, man har glemt, men så når man så endelig finder ud af, hvad det er, så er det bare sådan, åh, ja, det er rigtigt! Ja, ligesom når jeg finder alle de der gamle spil, jeg laver på min channel nogle gange. Det er så, der er ikke noget federe, end bare at have kigget efter et spil fucking længe, og lige pludselig opdage, holy fucking shit, det var det. Ja, nemlig. Og så sidder man bare og spiller det gamle spil igen, og så er det bare, yes. Ja, præcis, det er virkelig ret fedt. Men... Ej, det skal vi altså prøve, fordi det er sådan nogle, det er nok nogle af mine favoritgenre. Det er sådan, jeg kan godt lide sådan nogle spil. Det er sådan nogle plejer at være meget heks til. Og det er sådan, når folk spørger mig, hvilke genre og spil jeg godt kan lide, så kan jeg nok sige, jeg kan godt lide alle spilgenre, bortset fra fodbold.
Altså, bortset fra sport, hedder det. Jeg vil sige, fodboldspillet er ikke så dårligt igen, altså. Jeg vil sige, det ville selvfølgelig være sjovt, hvis man kendte, hvilke spiller, man styrer, men sådan. Jeg spiller, de ligner alle sammen hinanden. De fucking kulturgenererede alle sammen, mand. Men det er sådan, hvis jeg skal spille fodboldspil, så går jeg ikke efter at score mål. Jeg går efter at få gule kort. Det gør jeg også, det er det værste af det. Det er så sjovt, at så sparker de andre. Jeg kan godt forestille mig, hvis vi spiller det, ikke? Folk vil fucking rage og like, det er ikke sådan, man spiller sådan! Ja, nemlig folk vil flippe helt vildt. Sådan, jamen det er sjovt at spille sådan. Det er sjovt bare at gå rundt efter og bare smadre os andre spillere. I ved, hvad man siger. Man har kun det sjov, man selv laver. Man har kun det skæg, man sidder på. Så længe du bare har et sejt skæg indeni. Det er så godt. Jeg elsker det. Action Hank! Han er så nice! Så gør ikke noget med et sejt skæg udenpå, han har bare et sejt skæg indeni. Det er så godt sagt. Fuck yeah! Ja, nemlig fordi det er virkelig bare den der fuck yeah moment. Sviske. Hvorfor gjorde du det? Synes du virkelig, jeg skal dræbe dig? Nej, jeg synes du er meget sød. Nå, tak. Jeg kan meget gøre i min, ja. Så længe du ikke dræber mig efter det her gift, halløjse, det yeah. Jeg har opgraderet giften i den nye Minecraft-sviske, så nu dør man af det. Ah! Mhm. Det vil du ikke gøre mod mig. Jo. Nu har jeg et halvt hjerte. Du dør. Se, du mister et liv mere. Jeg har et halvt hjerte. Se, du mister hele sin liv. Jeg kan få dig til at miste liv. Nej, jeg har lige lavet et svær, der skal enchantes. Tror jeg. Jo, for min nye svær. Mit svær er ved at gå i stykker. Hvis du har noget mælk, kan du drikke det. Jeg kan ikke lige med føle sig faktisk lidt utryg, når den der bliver ved. Ja, det der med, at én ting kan smadre en. Jeg er nemlig sådan, at føler sig sådan lidt utryg. Det har lidt skræmmende svæsk. Svæsk få det væk. Du kan drikke mælk. Jeg bliver meget ked af det. Du kan drikke mælk. Hjælper mælk? Mælk, det neutraliserer alle effekter. Jeg troede, det mente sådan noget i virkeligheden, men nå, nej. Det skal, hvad fanden skulle det hjælpe? Gør du ondt i Minecraft? Drik noget mælk! Okay, Sviske, er du klar til at trykke og enchante en diamantsvær på level 30? Ja! Nu! Hvad har du fået? Oh my god, er det ikke det samme? Hvad har du fået? Jeg har fået det præcis samme, som jeg havde før! Lord. Sharpness 3, knockback 2, looting 2. Og den gamle er looting 2, sharpness 3, knockback 2, så det er det præcis samme svær, bare en anderledes rækkefølge. Hvilket er godt, fordi sværet er fucking godt, det jeg havde. Det er godt. Og ved du, det er nice? Mm-hmm. Jeg har jo fucking meget jern med, så man har helt vildt meget XP med sig. Ah. Det er ret fedt. Det er ret godt, Svisk. Det er sådan snyd. Jeg vil også have sådan noget godt noget. Du kunne du også lave. Hvor meget level har du lige nu? Åh, jeg har 32, men jeg har ikke rigtig... Åh, så har du da heller ikke lavet level! Jeg troede, du sådan like level 0 eller et eller andet sådan like level. Også emerald. Okay, du har lagt emeralderne. Jeg skal lige så spørge, om du vil lægge det shiny stuff, så det har du gjort. Der ligger 17. Hvad? Der ligger 17. Jeg er snart fan med min birthday. Øv. Jeg ved, at jeg kunne sige det samme. Vi skal prøve at se, hvad man kan lave ud af 9 emeralder. Kan du se? Jeg kan godt se, uden du overhovedet har set det. Ups. Det er nu... Den er flot sviske. Er det ikke nice? Den er sådan helt diamantagtig. Den er sådan lidt shy. Den er pænere end en diamantblok. En diamantblok er bare blå. Den er bare blå og ligner sådan blå glas. Den har den er mega flot. Den har sådan nice også. Og det værste, eller det bedste, det er bare sådan... Prøv at se, hvis man har sådan mange af dem, så man må kunne lave mega flotte ting. Ja, ikke prøv at tænke. Så skal vi ikke tilføje den til numsen? Hvor skal den være? Åh, det kunne være øjnene. Nå. Har en numse grønne øjensvæsk? Den har sorte øjensvæsk. Åh, fuck. Jeg kan lige vi sidder og så spørger hinanden, hvad farve numsens øjne har. Har du også set det der i postbox? Nå, har du set den episode, hvor der er en, der har tegnet en kawaii numse?
Ej, den har jeg ikke set. Nej, fordi okay, det er den episode, jeg ikke har uploadet endnu. Åh, du har lige snakket lidt om en episode, sådan vi ikke ved noget om. Ja, der er en episode, hvor der er en, der har tegnet Kawaii Numse, så det er bare mega win. Nå, ej, jeg vil gerne se en, der har gjort det. Jeg tænker også, det kunne være mega fedt, hvis folk sendte sådan nogle fanart der. Folk ved jo godt, jeg godt kan lide tegninger. Ja, det kunne være rigtig fedt, hvis I sender det til vores, vores postbox, når vi er sammen. Mm-hmm. Det ville være rigtig fedt, det er sådan noget, der gør mig glad. I stedet for at sende visse andre ting, vi godt kan forestille, at nogen af jer vil finde på at sende os. Det vil ske før eller siden, det, sådan, ja. det kan ikke overraske det, nogen. Det kommer vi til at få, det ja. Det kan man bare ikke ændre sådan, på du det. Kan ikke, sådan, hvordan kan du nu så sige, send mig min kæreste stof, sådan, ja, hvad kommer der så? Ja. Ved du hvad, det kunne være endnu sjovere, hvis der faktisk ikke kom noget af den stil? Det ville faktisk, hvis der ikke kom sådan noget, så ville jeg faktisk blive overrasket. Jeg vil føle mig snydt. Okay. Måske skulle jeg lave en enchant af diamond pick. Nej, min diamond pick er så stadig meget. Okay, jeg venter lidt med enchant. Nej, Sviske, du er level 30, så jeg vil sige enchant et eller andet. Synes du? Ja, fordi at ellers, så, sådan lidt, så sidder du bare med det der høje level, og så når du får XP, så spilder du egentlig bare XP'en. Ja, okay, der er også bare hvis man risikerer at dø og sådan noget, så er det ikke så fedt at miste det. Ved du, hvad du kunne gøre? Mhm. Du kunne lave noget, en stykke diamantarmor og enchante. For eksempel hvis du enchantede den der man har på maven, der kan du få sådan noget, det der protection enchant, det der, hvis du er level 30 enchant på en mavedims, så kunne du jo få et eller andet med, at du slet ikke kunne blive skadet af ild og alt muligt med eksplosioner, og dit hoved, det er fucking scary der. Jeg kan bare se dit hoved bare sådan nærmest brækker af. Nu er jeg kommet til at lave pickaxe. Har du lavet en pickaxe? Ja. Altså diamant, nu har jeg enchant dem. Så du vil ikke enchant armor? Men nu har jeg fået lavet en diamant pickaxe. Er det ikke så dumt, hvis jeg ikke enchanter den? Jo. Men hvor meget er din diamond pickaxe, du har lige nu? Ødelagt. Den er stadig på grøn. Sviske, vil det ikke være en dum idé at så bruge energi på en diamond pickaxe? Du kan bare lægge noget i kisten, hvis det er. Åh ja. Synes du, vi skal begynde også at lave diamond armor? Det var det, jeg snakkede om nemlig, fordi så kunne du jo enchant dit diamond armor på den. Hvis du lavede level 30 på den ene af dem, så bliver den jo mega hacks. Skal vi så begge begynde også at lave diamant armor til at så bliver vi flotte og blå. Må jeg gerne lave tingene nu? Du må godt lave diamant armor. Så laver jeg også. Yay, så starter vi med sko. Åh, skal jeg så enchant min med dårlige enchants? Fordi hvis du enchanter, kan du ikke huske på det tidspunkt, hvor vi enchanter vores armor. Der kunne vi gå ved siden af, at alle monster skadede os kun et halvt hjerte eller sådan noget. Det var mega nice. Det var mega fedt. Ej, jeg savner virkelig diamant armor. Jeg kan bare huske, det er bare en nice ting at have. Især når det er enchanted, så bliver det fucking godt. Ja, nemlig, og der er også bare alt mit jern, det her jernarmor, det er også alt sammen på rødt nu. Så sådan, det er lige meget. Bare smid det ud, fordi du kan se, vi har fucking meget af det. Ja. Okay, hvad synes du, jeg skulle enchante? Hey, ja. Okay, det var lige min søster bankede lige på døren. Hun bankede lige på dig. Jeg er altså ikke nogen dør. Du skal lige passe på, hvad du siger. Undskyld. Fordi jeg kan altså godt være meget ubehagelig. Siske, hvilket andre synes du, jeg skal enchante? Altså, jeg tænker, hvis nu du enchanter den der mavedims, fordi jeg har ideen, du kan få det bedste enchant på den. Du kan også godt, for eksempel, der er også med sko, på sko og på hjelm. Der er det vist tit sådan noget med hjelm, det er sådan noget med, at du kan trække vejret under vandet og sådan noget der. Og for eksempel også med sko kan det være sådan noget med, at du kan gå lidt hurtigere, eller at du for eksempel, når du hopper, at du ikke mister så meget liv, når du lander. Men jeg tror, hvis du, med den med maven og den med benene, er vist dem, hvor du får mest med, at du ikke bliver skadet. Det er en god ting. Jeg har allerede fundet en med 30, synes du, jeg skal tage den? Så skal den med 30 kommer hele tiden nu. Kommer altid med 30. Skal jeg prøve maven på 30? Prøv. Jeg prøver lige at finde en 30 igen. Så jeg skal okay. Prøve? Er du klar? Ja. 1, 2, 3, nu! Projection 3. Det er faktisk ret godt. Hvad er det?
Hvad var det, ikke? Altså sidste gang, hvor vi enchantede, havde jeg Projection 2 eller sådan noget. Det er vist Projection 3, jeg kan ikke huske det, men det er vist minus 30% skade. Wow. Det er ret meget. Mm-hmm. Det følte det ikke. Ja, jeg har stadig 2 XP nu, synes du skal bruge dem på bukserne? Siske, du venter lige. Prøv at komme herop. Du går lige hen til ovnene. Ah. Og så tager du lige det sidste jern, der er i dem. Og tager det ud. Også den de andre oven. Rigtig. Gerne. Jeg elsker lyden, når man får XP. Den giver den der ping, ping, ping. Ja, den er sådan lidt ding, ding. Den er sådan lidt glad på en eller anden måde. Her har vi 17. Her har vi 18. Er du level 18? Nej. Puha, jeg troede lige sådan, what the fuck? Hvis der skik andet end en lille streg til, jeg kan få level 5. Det var sådan, er det ved at blive nat nu, for jeg lige smadrer et monster, fordi det er sådan, jeg er snart på level 5, og det er lidt dumt at så gøre det på level 4, når man er så tæt på 5. Hmm. Og der er sådan lige en edderkop lige foran, den kan lige smadre. Sådan, nu er jeg på 5. Nu går jeg over i enchanter bukser med 5. Vi har kun 55 diamanter nu. Ja, okay, til gengæld har vi så diamantarmor, og det plejer at holde rimelig godt. Og ja, det plejer at holde meget godt, og det er bare sådan, vi finder hele tiden diamanter. Og bare vi husker at reparere det, så går det nok. Men ja, nu skal jeg prøve at så enchant level 5 med bukser. Eller? Jo, det er godt, at du prøver det. Lad os se. Der var level 5. Skal jeg trykke nu? Du kan prøve. 1, 2, 3, nu! Projection 1. Okay, det gør, at du får mindre skade. Så nu igen. Så er jeg egentlig ret godt. Nu skal jeg være blå, Siske. Hvad skal du? Jeg skal være blå. Hvordan? Hvor er du henne? Hvordan skal du være blå? Armor blå. Jeg er også blåt armor. Nu er vi blå sammen. Yeah. Blue brothers. Blue bro. Der er mange monster, man kan gå ud og dræbe, for jeg er level 19. Oh. Jeg var jo level 40 næsten. Nå ja, det er rigtigt. Og så med mig det der boom. Du får mega hurtig XP for monsterne egentlig. Nu er level 20 nemlig. Er du det? Ja. Det går hurtigt. Så kom med ud og dræb, Svisk. Især nu, når du lige har fået level 0. Du får sindssygt hurtig XP lige nu. Kom med ud, så kan du enchant dine andre ting også. 2 sekunder, jeg skal lige sådan der. Kom her. Eventyr! Så kan du komme med lige at dræbe nogle monster, så kan vi få... Så kan du se, hvor let du bliver skadet, når du har... Er jeg yndig nu? Du er lidt shiny. 10! Det var ikke... Sviske, du ødelægger min armor! Du gør mig ked af det! Undskyld! Jeg kan ikke lige da jeg sagde det, så kunne man høre det, det sådan rystede i min dåse. Der er mange ting, man kan smadre. Alle de creepers giver bare så meget smadre, fordi det er sådan et... Det giver jo gunpowder, og jeg har det svært at gøre med at få mere. Jeg elsker det der looting, det er så nice det der med, at så får man bare mere gunpowder. Looting er mega godt. Er det også noget, du får mere XP? Nej, det tror jeg ikke. Nå, okay, jeg synes bare, der var en, der fortalte mig, at man først fik mere XP af det. Lol, er den creeper, der er sprunget her og sprunget ned til en grot? Lol, seriøst? Der går vi ned senere, Svisk. Okay. Vi kan lige sætte nogle fakler rundt om det, så vi husker det. Den er da ikke ret svær at huske, for det er meget tæt på. Og jeg har allerede fået 5 mere af de der dimser. Enderman! Hej! Det var ikke så godt. Jeg kom til at kigge på den med det samme. Men det gør jo ikke noget. Jeg synes bare, de er så uhyggelige. Jeg kan godt lide, at vi bare voldtager det helt vildt. Gangbang. Vi gangbanger den. Jeg tror, der er blevet bange. Lord. Okay, hvor den blev af? Oh my god. Sviske! Ej. Nej, Sviske. Er det dig, der gør det? Ej, det var endermanden. Det var ender. Enderen, ja, det var en samarita. Men ja, tror du ikke, vi skal til at sige bye-bye? Seriøst? Hvad er klokken? Jeg tror faktisk ikke, at klokken er så meget. Den er 11:30.
Er du træt? Ja, jeg er blevet lidt træt. det kan vi godt gøre. Det passer, det er også et fint tidspunkt. Nu er vi lige kommet tilbage, og vi har enchantet og ting. Skal jeg ikke lige enchant mit armor lige før, og vi siger helt bye bye? Det kan vi godt. Så laver vi sådan en afslutning på det, så går vi hen, og så siger vi lige hej hej. Men det har været rart at spille Minecraft Expedition igen, fordi før havde vi også haft nogle problemer, og det er sådan lidt, det er faktisk ret overraskende, det der med, at min mikrofon slet ikke har boldet eller noget på noget tidspunkt. Det er også, det var bare så længe, du ikke husker ikke at røre ved stikket, så, eller ved kablet, så burde der ikke ske noget. Det er meget svært, fordi den er ikke så langt væk fra mig, og sådan. Måske skulle jeg have fikset det bedre. Problemet var, jeg havde ikke mere af det der rør der, det der string tubing. Tror du har mere til næste gang? Jeg har ikke rigtig noget som helst nu jo. Men jeg har købt en masse, men det kommer fra Kina, så. Så til sådan lidt, om det når at komme, hvis det når at komme, så har jeg meget af det. Mm. Så har jeg rigtig meget af det. Jeg håber, det kan blive fikset. For jeg der ikke ved, hvad det er, så er det fordi, når man lodder noget sammen, så er der jo en lige pludselig en forbindelse, som der bare sådan, altså, hvor der er to kabler sat sammen, som man bare kan sådan se i sådan helt. Og det er ikke særlig godt, fordi du må ikke, så sidder du og rører dig og sådan noget, så holder det ikke særlig godt. Så kan man gøre, man kan selvfølgelig bruge elektrikertape, men elektrikertape er ikke særlig godt, og det er sådan, det holder aldrig så godt. Det bedste man kan gøre, det er det, man bruger, det hedder heat shrink tubing. Det er sådan noget, det er sådan noget plastikrør, som så som er lavet til, at når du så varmer det, så krymper det helt vildt. Og det meste af det krymper til halve størrelse, så det sidder bare helt vildt tight rundt om. Og Sviske, nu går jeg lige ned og enchanter. Men hvor meget nu du har? 21. Du kan få noget godt. Og jeg enchanter min body. Din body? Okay, hvad tager vi for det level? 21. Det bliver svært at finde en. Nej! Ah, der var en level 19, det kunne jeg også godt have overvejet. Come on! Jeg så level 21, da jeg ville lave mit sværd. Og en level 20, det er fint. Mm-hmm. Protection 3. Det er ligesom min. Det var godt. Protection 3. Hvad med, hvis du tager level 1? Og det kan jeg dårlig nok, fordi vi har så mange af de der fucking boreoler. Nå, er det rigtigt? Ah, fuck det. Så venter jeg bare, så får jeg lidt mere level. Det tager alligevel ingen monster at få level 10 eller sådan noget. Så ja, hvor shiny vi er blevet. Vi er blevet rigtig flotte. Det har vi ventet på at gøre i lang tid. Og det er der også mange andre, der længe har spurgt os om, hvorfor laver I ikke bare noget diamond armor, fucking faggots? Sådan, ja, så fuck op, det har vi lavet. Ja, så nu har I fået jeres vilje. Har I det godt nu, hva'? Hvordan synes I selv, det går? Sådan synes I ikke bare, at I skal lade være med at snakke om os, fordi vi bliver ked af det. Vi bliver emo, og vi lukker nu. Ja, boller din mor. I altså. Og jeg har lavet flere iron blocks. Sviske. Har vi ikke rigtig meget. Hvis vi tæller alle vores iron blocks. Det her, det er i hvert fald 256-28. I hvert fald 280 iron blocks. Fuck. Det værste er, jeg har mere lige her. Har du det? Jeg har lige lagt de. Jeg havde jo 57, jeg fik fra ovnene. Okay, jeg prøver lige 280 eller sådan noget. Okay, 256 plus 28. Eller, vent lige. Jo. Sådan der. Gange 9. Fuck, vi har mange. Vi har 2680 jern. Kæft, vi har sparet godt på det. Det er også derfor, jeg siger, bare smid det ud. Og armor og sådan noget der. Vi har sparet ekstremt godt på det. Ja, men vi har jo snydt sviske, fordi sådan noget kan man altså, så meget kan man altså ikke nå op nu. Nej, nemlig, det er ligesom diamanter, det er altså urealistisk. Ja, det der med, at vi lige starter videoen, og så er der bare diamanter, sådan. Diamant party, oh yeah. Au, au. Skal vi danse diamanterne? Jeg danser i diamantland. Okay. Svisk. Men ja. Oh my god, Sviske. At du begyndt at sige det præcis samme som mig nu. Både fanger. du har også begyndt at sige det, men ja. Men ja. Der var en video, Sviske, hvor du hele tiden sagde det. Fuh, det gør tit. Jeg får tit at vide, der er sådan noget, hvor jeg siger, ja, ja, ja. Men ja, ja. Men ja, men ja. Især når jeg sidder op til et eller andet, hvor jeg lige er i tvivl om, hvordan jeg skal stoppe videoen.
Det er altid bare at sige, men ja. Så ja, fuck. Hold op! Vi skal til at så sige farvel. Okay. Så ja, fuck, vi ses senere. Men ja. Du blæ. Nå. Det er ikke ligesom den der, hvor du bare sagde ja. Så bare jeg overhovedet ikke ramte dig. Jeg skal lige øve mig i at undvige. Men ja, folkens. Ja, hold op. Åh, fuck, kan du ikke sætte ild til på kullet? Det brænder. Så vi skal ikke sige farvel nu. Tak for smad, folkens, og husk, hvis I vil sende mig som ridder en pakke til efterårsferien, husk efterårsferien 2012, hvis I ser det her i 2013, så skal I sende det til, hold din op, så skal I sende det til Robin Samse, postbox 20-5610 Assens, og lad være med at sende den gigant stort, fordi vi ikke rigtig kan, vi har lidt begrænsninger for, hvor meget vi kan tage med. Og Mabu gør mig glad. Ja, Mabu gør som ridder glad. See ya, folkens! Hi! Hi!